Mad, lækker mad, fik jeg sagt. Jeg vil gerne bede om 4 poser af de der. De franske kartofler? Ja, det er fint, hvis de bare er danske. Jeg så engang en komiker i fjernsynet. Nå? Han var heller ikke sjov. Jeg laver aldrig sjov, når jeg er sulten. Anmeldelse af Emma og julemanden. Filmen er på dansk, det vil sige med dansk tale. Her er lidt om, hvad filmen handler om. Den handler om, at man på et tidspunkt i filmen ser, at julemanden og hans rensdyr og hans kone lander på taget af et hus. Her bor der en pige ved navn Emma. Hun bor i huset sammen med hendes familie, som ikke vil kendes ved hende i starten af filmen. Det tror hun i hvert fald, men det viser sig, at det er fordi, at Emma har fødselsdag, så de holder en surprise fødselsdag for hende. Hun bliver rigtig glad. Over på den skole, hvor Emma går, skal der være et elverskuespil. Emma tror, at elver findes i virkeligheden, og bliver derfor grillet af alle de andre fra skolen, fordi de siger, at der ikke findes elver, og om hun så også tror på julemanden. Og man ser også, at julemandens kone bliver gravid og skal have et barn. Så Junior fortæller julemanden, som hedder Nikolas og spilles af skuespilleren Lars Hjortshøj, at han skal være far. Men han ved ikke, hvordan man skal være far, men så siger Junior, at det nok skal gå, og at alle børn jo ønsker ham, og det vil deres barn også gøre. Det er en familiefilm, som alle kan se i alle aldre, både som små og som store og voksne. Jeg synes, den er god, underholdende, sjov, men også lidt trist. Jeg giver den 6 ud af 6 stjerner, og det gør jeg, fordi det er en rigtig god og sjov film, som man kommer i godt humør af at se, og man kommer også i julestemning på den måde, at man klæder sig til jul. Det er også en film, som kan ses flere gange, synes jeg. Filmen har biografpremiere i alle de danske biografer den 12. november 2015. Skuespillerne, som er med i filmen, hedder Lars Hjortshøj, som spiller julemanden. Camilla Bendix spiller julemandens kone. Sofia Callensen spiller Emma. Mante Hauge spiller den gode elverkræng, som hedder Rod. Filmen er instrueret af Søren Frelsen. Emma og julemanden. I biograferne 12. november.